Sociologi. Den kulturelle kode. Sociologien siger, at mennesker er et produkt af det samfund, vi lever i. Med andre ord er det de omgivelser og den kultur, vi lever i, der bestemmer vores adfærd, holdninger og værdier. Dette kalder vi vores kulturelle kode. Vores kulturelle kode er ofte geografisk bestemt. Adfærd er de udsagn og de ting, vi omgiver os med. Holdninger er vores begrundelser for, hvad vi mener er korrekt adfærd. Vores værdier er for det meste ubevidste, det vil sige, det er den måde, vi opfatter, hvad der er rigtigt og forkert på. Sociale perception. Den sociale perception er en slags filter, der bestemmer, hvad vi opfatter og husker ud fra de indtryk, vi får. Denne perception er forskellig fra person til person. Vi har alle nogle forhåndsindtryk eller fordomme, som har betydning for, hvordan vi tolker eller modtager de indtryk, vi får. Gennem fordomme bliver enkeltindivider tillagt fællesnormer og værdier. Fordomme kan både virke som en fordel og en ulempe for, hvordan vi opfatter verden. For eksempel gør de det nemmere at orientere sig i en given situation. Socialisationsprocessen er den proces, der gør det lille barn til en samfundsborger. Det er den proces, der indebærer, at det enkelte individ tilegner sig de værdier og egenskaber, der gør, at de kan indgå i et fællesskab. Den primære socialisation er de værdier og egenskaber, vi får fra vores forældre og søskende, og den sekundære socialisation er fra institutioner og venner og lignende. I den moderne verden er det blevet sværere at skelne mellem primær og sekundær socialisation, da børn bruger så meget tid i skole eller institutioner, at den sekundære snart er lige så vigtig som den primære. Status og roller. Vi har alle mange forskellige roller, som for eksempel kasseekspedient, eller forældre, eller bror, eller søn, som vi skifter imellem alt efter, hvad vi laver. Hver af disse roller har en vis status tillagt sig. Status taler om, hvordan vi forventer, en person vil opføre sig. Identitet. Når vi snakker om identitet, er der to forskellige slags identiteter, vi kan snakke om. Vi har den sociale identitet og den kollektive identitet på den ene side, og den personlige identitet på den anden side. Den sociale identitet er den, vi får i kraft med andre menneskers opfattelse af os. Den personlige identitet er den identitet, vi finder frem til, hvis vi spørger, hvem er jeg? Identitetsdannelse. Det er igennem socialiseringen, at hver enkelte bliver bevidst om sig selv. Når børn leger, lærer de at kunne se sig selv i forskellige roller, og dermed lærer de, hvad disse roller indebærer, og derved kan barnets selvbevidsthed og deres sociale evner udvikles. For børn er der forskel på leg eller spil. Leg er ofte egocentreret, hvorimod spillet er regelbaseret. I legen kan barnet skifte roller, i spillet udvikles derimod centrale færdigheder, der også indgår i kommunikation med andre. Me er det socialt skabte, det socialiserende barn og det sociale selv. Hvorimod I er det spontane og individuelle, det usocialiserede barn og ophobning af ønsker og behov. Dobbeltsocialisering. Dobbeltsocialisering er den kendsgerning, at de fleste børn socialiseres i to fundamentalt forskellige sociale sammenhænge, nemlig i familien og i en eller flere børneinstitutioner. Dette indebærer, at det kan blive svært at skelne imellem den traditionelle primære socialisering og den sekundære socialisering. Lavet af Lisette, Mille, Kalle og Jesper.